Vi har valgt at lave en levingsmodel ud for IT-banditten. Der vil vi så lave en e-shop, hvor det vil påvirke aktørerne, fordi der skal ansættes nogle nye medarbejdere, som har styr på det med computer og internettet. Og så hvis det ikke lige er alle medarbejdere, der kan finde ud af det, så skal de på et servicetræningskursus, hvor de så kan finde ud af, hvordan det er at arbejde med en e-shop og sætte sig ind i det. Og så kan de så få mere viden om det, og så få udvidet deres erfaring og motivation til arbejdet. Ved teknologien, der skal de have anskaffet et helt nyt IT-system, som nye computer og printer og meget mere. Men også de tekniske hjælpemidler, det skal også være der. Og så skal de kunne få deres IT-system til at fungere rigtig godt, fordi at e-shoppen, det er noget, der foregår ind over internettet, og det skal bare fungere. I strukturen, der skal der en helt ny arbejdsdeling til, fordi de får flere nye medarbejdere, som skal kunne arbejde godt sammen som en virksomhedskultur, men også fordi det er en sådan helt ny organisation. Og de skal have styr på de nye arbejdsrutiner, fordi de skal arbejde med en e-shop i stedet for i en fysisk butik. Og en e-shop, det er også noget, hvor der skal være nogle andre og flere og nye visioner og målsætninger for deres organisation. Og så skal de have en ny ansvarlig og myndighedsafdeling inden for e-shoppen. I opgaver, der kommer der nye opgaver til, hvilket også vil sige, at der kommer nye mål og en ny strategi men også nogle nye mål for hele virksomheden, som skal sættes i en ramme, som skal kunne opnås på et bestemt tidspunkt. På e-shoppen kommer der også mange faktureringer, salg og markedsføring og indkøb, men med lidt mindre service. Fordi lidt mindre service, det er, når det omhandler kunderne face to face som i en fysisk butik. Medarbejderne, de skal være på kursuser, så de kan få den her viden om e-shop, og så de kan være omstillingsparate til, når de bliver rykket i de forskellige afdelinger. Og hvis der så er en person, der bliver sygemeldt, eller en, der bliver fyret, så kan den anden medarbejder overtage den opgave, som den anden medarbejder har haft. Og det vil så påvirke deres organisation på den måde, på overstående måde, at når de opstarter e-shoppen, så skal der være en ny struktur, de skal have nye medarbejdere, og der skal holde styr på teknologien, som skal kunne hjælpe, så de skal kunne hjælpe hinanden med de opgaver og mål, der bliver fastsat i deres e-shop.